Men hun har ikke boet der sammen med Dennis, hvis han, det ville du have set i hendes korrespondance, at hun ville 100% sikkert have beskrevet, at hun var dernede med Dennis, hvis han, det var sådan en stor drøm for hende, at han ville tage hende hele vejen med dernede. Nej, hun er ikke dernede med ham. Hun er dernede med ham i fantasien. Velkommen ind i køkkenet med Baronessens kogekoner, hvor vi fordyber os i baronesse Karen Blixens kogekunst. Fra tilberedning til spisebord og opvask, sammen med interessante gæster og small talk om livets store emner. Velkommen, Beate. Tusind tak. Jeg er tilbage i et af mine favoritsteder, dit køkken. Mit lille køkken. Mit lille beskedne Frederiksberg køkken. Skal vi starte med en skum? Vi skal starte med en skum. Der gik den. En dejlig lyd. Vi har jo et lidt stramt program i dag. Ja. Fornemt besøg af en af vores store forfattere her. Men straks skal vi starte med at sige ching ching. Ja. Vigtigt. Velkommen, Beate, og velkommen til vores ærede lyttere. Mm. Tjen, tjen. Men jeg skal lige afbryde dig. Prøv lige, du har sat nogle tallerkener frem. Ja, det har jeg. Har du købt nyt, eller hvad? Nej. Nej, det har jeg ikke. Vi skal have besøg af en forfatter, som har rejst rundt i Kenya og opsøgt de steder, som Karen Blixen har skrevet om. Ja. Og en af de ture, han har været på, jeg ved, han har været på, det er det gamle nattog fra Mombasa til Nairobi. Ja. Og den har jeg også kørt 100 gange. Altså mange gange har jeg ikke, men jeg har kørt den så mange gange, så personalet kendte mig. Du sagde til lærkerne? Jeg fik, da toget stoppede med at køre, der fik jeg lov til at købe nogle effekter. Og blandt andet de her tallerkener, hvor der står East African Harbor and Railway, eller initialerne for det. Hvor er de smukke, og der er en brun kant, og så står det med fine bogstaver for oven. Og den fik man ikke til sidst serveret med, så man tænker, at ikke vores forfatter kender. Men den store sølvkande. Ja. Meget ikonisk sølvkande, som allermest minder om sådan en Madame Blå-kande, bare i... Nu i sølv. Nu i sølv. For pusset sølv, så der er ikke mere sølv tilbage på den. Men hvor der også står det der East African Railway and Harbor. Den fik man altid serveret, når man havde fået mad i den der restaurationsvogn. Altså toget var et tog fra 50'erne og 60'erne. Og restaurationsvognen var nøjagtigt, ligesom man ser i Hercule Poirot. Store sølvfans i loftet, og det tjener, der rende rundt i hvide uniformer og dækket op med... Der har sådan en lille sølvklokke her, som en smørklokke, hvor der også står KKR på. Ikke? Ja. Og det kom, de har serveret her. Til forskellen for Hercule Poirot er, at i det her tog var der ikke noget, der virkede. Sølvfanene kunne ikke køre, og drikkevandsautomaten virkede ikke. Men den her meget forpudsede sølvkande fik man serveret kaffe med. Så jeg har tænkt mig at sætte den på bordet i dag, og så se, om Tom kan genkende den. Ja. Så ja, men... Vi får fornemt besøg. Men af hvem? Jamen, jeg hedder Tom Buk-Svienti, og jeg har skrevet en lang række fortællinger, historiske fortællinger. Jeg er historiker, men de bøger, jeg har skrevet, er fortællende. Jeg har skrevet om krigen 1864, jeg har skrevet om Karen Blixens far, Wilhelm Dinesen, og jeg har skrevet om Karen Blixen selv i en bog, der hedder Løvinden, og senest har jeg skrevet om dronning Margrethe, hendes selvbiografi, der hedder Undervejs. Hvad skal vi servere i dag? Ja, det er et godt spørgsmål, hvad det hedder. Altså selvom at mit navn er fransk, så kom vi jo til Danmark i slutningen af 1800-tallet, så vores fransk er lidt rusten. Lidt rusten, lidt udvalget. Men Akaskok à la Millionnaise, altså, som vi gætter os til, så betyder det nok akaskokker fra Milano. Men det er akaskok bundet, der bliver stegt, og så skal der en blanding ovenpå af parmesan og tomater, lidt lufttørret skinke, sammen med lidt hvidløg og trøffel, og så skal de gratineres i ovnen med smør og rasp. Det lyder for herligt. Ja. Skal vi gå i gang? Det skal vi. Noget, jeg har tænkt på, hvis man gerne vil dykke ned i det her emne om Karen Blixen, ikke? Hvad skal man så egentlig læse? Ja, der er en ting, man skal tage stilling til først, det er, hvad man gerne vil med Karen Blixen.
der er skrevet til hudløshed. Og i starten, hvor man ligesom begyndte at skrive om Karen Blixen, så var det en videre fortælling, kan man sige, af historien for Out of Africa. Ja. Og det er der sådan set ikke noget galt i. Og hvis man gerne vil være i den her dur her, så findes der en bog, der hedder Kvinden, Kætteren og Kunstneren, Karen Blixen. Som det egentlig er ret fantastisk. Hun har en stor kærlighed til Karen Blixen, men hun er også ærligt fra starten af at sige, at hun ikke vil fortælle skyggesiderne. Hun er helt ude i, at hun vil ikke fortælle, hvilken kønssygdom hun har. Mm. Men en ganske glimrende bog, og findes også som lydbog med en skøn stemme. Hvis man så gerne vil have lidt skyggesider i den, så kan jeg foreslå Judith Thurmans udgave af Karen Blixen, En fortællers liv. Mm. Hun er faktisk den første, der har skrevet en bog om Karen Blixen, og også den bog, Out of Africa er bygget på. Og hun rejste rundt i Kenya og talte med de mennesker, som har kendt hende dernede. Altså, der får man den sande Karen Blixen. Ja, der får man hele personen. Ja. En anden, der har skrevet en bog, det er Linda Johnson, har skrevet en bog, der hedder Karen Blixen i Afrika. Hun var læge og boede dernede og blev fascineret. Hun er blevet lidt udskældt af en dansk forfatter, fordi hun går meget op i Karen Blixens sygdomme. Måske ikke så mystisk, når man er læge. Jeg har altså læst den uden at lægge mærke til, at hun gik op i sygdommen. Men altså, Karen Blixen var jo syg hele tiden med det ene og det andet, og skulle have chance of air, og så det er måske ikke så mærkeligt. Men ellers så kan jeg også anbefale at læse om Bro Blixen. Ja. Der er en bog, der hedder Bro Blixen, en eventyr. Men der får man faktisk et også godt indsigt i Karen Blixen, fordi den forhærder ikke Karen Blixen. Det er lidt problematikken med de første bøger om Karen Blixen, er, at man ligesom bygger videre på den romantiske version. Ja. Hvad så med den, der hedder Karen Blixens Afrika af Jørgen Stormgaard? Altså, hvis man har et bord, der vipper, så er det meget god. Det er faktisk en joke, jeg plejer at sige om mine egne bøger. Så nej. Det er, Jørgen Sommergaard er en af vores største Karen Blixen-forfattere, og værket er ret godt. Mm. Han er også lidt forelsket i Karen Blixen, eller glemmer skyggesiden i det. Og han spiller nogle gange lidt for meget for violinerne. Der er altså på et tidspunkt, hvor man er ret sikker på, at Karen Blixen, lige før hun rejste hjem, brød op med Dennis Finn Hansen. Egentlig kan man også begynde at diskutere, hvor meget kærlighedsforhold der var. Der lavede skemaer på, hvor meget Dennis Finn Hansen hovedet var på den der farm. Jeg har hørt en historie om, at han inviterede en anden ud og ja, flyve. Det er den, der er i den afrikanske farm. Men rigtig, i den rigtige, virkelige verden, der flyttede han ind ved siden af hende på Motaka Club. Oh. Ingen var i tvivl om, at de havde et forhold. Men her modbeviser han, at det skulle være sket. Altså, han mener ikke, at Dennis Finn Hansen var den type. Det er sådan lidt ærger mig, fordi der er så mange, der har skrevet om lige præcis det her forhold, at det undrede mig, at han laver det modsatte. Han kunne godt have nævnt, at der er et skyggespil her. Mm. Og han kan godt gøre det, fordi det er på et andet tidspunkt her. Vi taler om en gæst på farmen, der er på farmen, hvor Karen Blixens svenske veninde siger, at han var homoseksuel. Og der skriver Jørgen Sorengård, hvad mente hun egentlig med det? Er det hans seksualitet, eller er det hans aparte væsen, hun refererer til? Og det kunne han jo også have gjort i forhold til Dennis von Hansen skrevet. Jeg mener ikke, at han havde det her forhold, men nogen siger sådan og sådan og sådan. Mm. Ikke? Og så synes jeg, den går lidt galt i byen. Ja. Men et fantastisk værk, og Jørgen er en fantastisk forfatter. Blandt andet så er der en beskrivelse af, hvad hedder det, Karen Blixen havde en hjort nede på farmen, der hed Lulu, som hun fik forkidet og boede inde i huset, og man har billeder af det. Karen Blixen beskriver, hvordan Lulu havde et tilførsforhold til farmen, altså, og når hun voksede op, så kom de her naturlige instinkter, hvor hun havde jo lyst til at løbe ud i skoven og møde sine artsfæller, men blev holdt tilbage, fordi hun var opvokset og havde sit naturlige bånd til folkene på farmen. Og der har Jørgen fundet ud af, at det er jo Karen Blixen selv, hun skriver om, hun havde jo det samme derhjemme, udlængsel, men havde bånd til sin mor og til sin familie, ikke? Man havde lyst til at komme ud i verden. Og det er jo fantastisk set. Så jeg kan godt, altså hvis man skal læse den her, det kan jeg godt anbefale, at man gør, så skal man bare have sin basisviden med, eller man skal vide, at man bliver forført hen i nogle af bøgerne. Hen i en verden, hvor det handler om at fortælle den gode side af Karen Blixen. Mm. Nu er jo dagens forfatter, Tom. Ja. Ved du egentlig, hvorfor han kalder sin bog Lewine? Nej, det er ikke rigtigt, men det kan være, at vi finder ud af det.
Det må vi spørge om. Ja. Jeg havde også i Afrika tjenere, som jeg aldrig skal glemme. Og der var Ismail, min gunbærer. Det var ham, som skrev til mig og adresserede brevet Lejernes Bleksen og begyndte det Honorable Lejernes. Hvad der havde til følge, at ingen i kolonien kaldte mig andet end The Lioness Løbinden. Men vi skal jo begynde med at gøre artiskokkerne rent, ja, klar, fordi vi skal kun bruge det, som hedder hjertet inde midt i. Ja, så nu står jeg og tager blade af. Hvordan var du sidst spist artiskokker? Det gjorde jeg faktisk i sidste uge. Nå, okay. Fordi jeg elsker at koge, og så lave noget god dressing til. Og så sidde og, hvad hedder det, pille bladene af. Altså, da jeg købte dem der, så tænkte jeg, altså, der må jo være nogen, der spiser dem, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg kan huske, da jeg kom til København i 90'erne, der var det hot. Og det var helt vildt hot. Helt vildt hot, og man fik det på restauranter og alverdens ting. Og så synes jeg egentlig lidt, det er gået i glemmebogen. Det er det, ja. Og det er sødt. Så nu så vi det op igen. Ja. Men normalt, så er det rigtigt, så vil det jo koge den og at sidde og pille. Det, du piller af nu her, når de kogt, der kan man sådan pille af, og så sidder der lidt kød på den. På hver plade. Ja, ja. Og døbe i en mayonnaise, eller... Ja, eller klar smør, eller noget hvidløgssmør, eller... Mm. Ja, der er ingen smag. Baronessen ville have fun. Men hvad er fun for dagens gæst? Fun? Det er at sidde her og fortælle historier. Nu kommer du snart ind til de der små femmerhår. Ja. Har du set en artiskok, der blomster? Nej, jeg har ikke. Jamen faktisk så hele det, der du står og piller af her nu, det bliver sådan tørret og nærmest, ser nærmest stødt ud. Og så de der femmerhår, der kommer ind til, de rejser sig og bliver lilla af, sådan helt skrigende lilla. En ret stor kontrast i forhold til de der døde blade. Det skal faktisk ikke bruge vand. Du kan godt have dem liggende, stående liggende uden vand. De er smukke. Ja. Så skal vi have bunden. Så skal vi have de der femmerhår af der. Ja. Og det... Hvor er du set artiskokker blomstret? Altså, nu startede jeg jo, eller begyndte i blomsterbranchen, da jeg var 13 år og 30 år frem. Så det giver nogle muligheder. Ja, men jeg husker dem fra min læretid, da jeg uddannede inde hos den blomsterkunstner Ternesen. Ja. Og der kan jeg huske, at vi havde dem stående på trappen og blomster, altså uden vand. Det vil jeg godt have set. Jeg laver nogle fantastiske ting. Ja, og vi får jo et afsnit med blomster. Det glæder mig helt vildt til. Også selvom, jeg tror, det er måske en af de få podcast, der bliver svære at lave, ikke? I får hjælp. Så må vi lægge en masse billeder på hjemmesiden. På baronessenskogekoner.dk kan de finde en overdådighed af køkkenets hemmeligheder og vores selskabelige medier. Og så skærer vi faktisk bare bunden af her. Så vi kommer ind til det, som er blødt. Ja, og lækkert. Det smager himmelsk. Altså, jeg har aldrig nogensinde bare spist det sådan her. Og jeg skal være ærlig, så tænker jeg også, at nu vil jeg gerne snyde lidt. Hvis nu, så kunne man måske bare bruge det, man kan købe på glas. Ja, det har jeg set, man kan. Jeg har ikke tur. Men det er noget med smag at gøre. Jeg har kun set det brugt oven på pizza. Ingen. Så er vi tilbage til pizza og ananas, ikke? Pepperoni nummer 5 ude i livet. Og nu gør jeg, at jeg stikker dem ud med sådan et stikkejern, så det vi får nogle helt runde. Det behøves man altså ikke. Jo, men det er det der med æstetik. Ja. Det er godt. Men helt nemmere er det ikke at arbejde med, synes jeg, når de er rå. Nej. Det vil være sødt at sige. Jeg skal lægge lidt kræfter i. Så det er godt, du er sådan en powerwoman. Brændekomfuret er allerede begyndt at stå og knitre her. Og brændeovn, ja. Eller brænde. Der var en sød lytter, som skrev til os og spurgte blandt andet om, hvorfor det var, at vi brugte de der små campinglus der. Ja. Og det gør vi altså, fordi jeg har induktion, og lyd mit induktionskomfur er ikke særlig behageligt i en podcast. Så derfor så har vi været... Så for kunsten har vi købt en ordentlig plade. Yes. Nå, så er vi faktisk klar her. Så skal vi ret hurtigt have noget citronsaft over sig, fordi ja, de, ellers så bliver de brune ligesom æble.
samme lytter var født også ved den, jeg skrev til os, at man sagtens kunne købe en bollesprøjte for ny på nettet. Ja. Ikke i mærke, men på nettet. Okay. Det er hyggeligt, når folk tager sig tid. Det er dejligt. Ja. Så vi endelig vil have støv ind på vores e-mail, der hedder info@bagnesenskogekoner.dk. Nå, så skal vi have stegt de her krabater her. Ja. Og mens vi gør det, gør vi selvfølgelig smør. Men vi gør det også med en lille smule smagsneutral olie. Fordi smøren har smagen, og olien kan klare en højere temperatur. Og sørg for, at smøret ikke brænder helt på. Så er der tomater i tanden. Ja, imens vi venter her på, at olien bliver, smøren bliver varm nok, så spækker vi solmodne tomater. Og det vil jo sikkert være så fandens nøjagtigt, fordi det bliver jo kogt ud. Men ja. Det bliver en lille lækker puré. Ja. Så sætter jeg artiskok hjerterne ned i den brede gryde. Og så skal de her tomater ligesom have lov til at koge lidt ud. Ja. Den duft af tomater og hvidløg. Vores artiskokker, skal de være helt gennemstegte? Nej, for de skal i ovnen også. Altså, det, jeg tror mest, det er sådan lidt for at stoppe dem der, at de bliver brune. Nu bedre, altså en lille duft. Kogekonerne har funderet over, hvad dagens gæst synes er det store i livet. Det store i livet for mig er brændende horisonter. Det er følelsen af havet. Susen, vind, der suser i mit hår. Følelsen af at være undervejs på en stor rejse. Det er det store for mig. At gå på opdagelse. Det lugter også endelig, det er altså et fantastisk produkt. Jeg så, altså jeg ved godt, at Camilla Blom, hun deler vandene. Men jeg så et program, hvor hun lavede det op på sin gård, hvor man først lavede en sandblanding og lagde sådan en helt griseskank ned i. Ja. Og så lå den der, som jeg husker det, så var det i måned. Og så bagefter hang den op i sin gård, eller ved port i gården, hvor vinden den susede igennem, ikke? Og så hang den deroppe og tørrede. Det så simpelthen så lækkert ud. Jeg fik lyst til at lave det, men det kan man altså ikke på fælles sal. Desværre. Jeg begynder at følge hende inde på Insta. Ja. Og hun lægger sådan nogle små videoer op med, altså, den jeg sad og fandt en stave over, det var, hvor hun tog blomster og lavede blomstersaft. Har du været over i en butik? Ja. Det er ret hyggeligt, sådan en gårdbutik her, midt på, Nørrebro. Ja. Og så puttede jeg det lugtede og skænke ned i tomaterne. Og så skal der trykke i. Det lyder skønt. Ja, her er det jo ikke nødvendigt, at man skal kunne se, at det er en lækker trøffel. Så jeg har fundet sådan en trøffelkaster. Ja. Det er sådan ikke noget, jeg har fundet. Det er jeg fået med priser, der havde med i en af deres programmer. Ja. Og de måtte ikke, må selvfølgelig på Danmarks Radio ikke fortælle, lave os tænke for det. Men man kan finde den på nettet. Og det er en dansk hjemmeside, men den kommer ind på Tyskland. Så faktisk den bliver lige så varet, som den selve klasse koster. Men det er det værd. Det er det værd. Vi skal selvfølgelig nok lægge link op til, hvor man kan få den henne. Ja. Og endelig ikke for meget. Den er lidt kraftigere end man tror. End man tror. Ja. Tror de der er der? Jeg tror, de er der. Ja. Så hvis vi lægger dem op i brædepanden. Små brædepanden. Tomatsovsen her. Eller man kan kalde den. Simmer livligt. En god plads ovenpå hver. Og helst. Det ligner en mini pizza. Ja, det gør det faktisk. Ja, det stopper det med lige om lidt. Vil du tænde op i brændekomfuret? Det vil jeg gøre. Der står som sædvanligt ikke grader i den her kogebog her. Men skal vi starte med 200 grader? Ja, sidst gang jeg gav jer den 200 grader, ja, og så skal de jo bare gratinere, til de er lidt gyldne. Falder lidt ved siden af her, men det overlever vi nok. De skal nok blive spist med den duft. Og man kunne godt have taget sådan en lille anretter røg og puttet ovenpå, så, men så klog var jeg ikke. Det gør det godt. Det tror jeg, man har gjort i et vist program. Nå, men så skal der parmesan ovenpå. I rigelige mængder. Og
En kasmar. Jeg tænker, det her kunne godt være sådan en lille, livlig forret. Nå, men til sidst, så skal der så et godt lag rasp. Og så er vi faktisk klar til ovnen. Den er også ved at være klar. Fantastisk. Yes. Hvor lang tid vil du sige? 10 minutter. 10-12 minutter vil jeg tro, at den skal have. Og så skal den jo selvfølgelig være sådan lidt gylden oveni. Smør, den smelter, og det bliver lækkert. Jeg glæder mig. Så meget. Tintin. Tintin. Vi byder velkommen til dagens gæst. Forfatter og historiker Tom Buk-Swienty. Velkommen, Tom. Vi har taget en flaske køleskåb med her i det selskabelige stue. Mm-hmm. Vi glæder os meget til at servere nogle artiskokhjerter, fyldt med tomater og hvidløg og lufttørret skinke. Det dufter dejligt. Velkommen. Tak. Fantastisk. Tom, jeg har sådan en fornemmelse af, at med din måde at arbejde på her, så har du ikke været betaget af Karen Blixen, så som jeg for eksempel har været, da jeg skrev min bog. Men du kom så lidt ind ad bagvejen, fordi du skrev om hendes far. Jeg har jo haft et drive på, at jeg har været vild med, eller fascineret af Karen Blixen. Men hvordan stiger du dig ind på en hovedperson, når din naturlige fascination ikke er der fra begyndelsen? Jamen, det er rigtigt. Jeg har skrevet om hendes far særligt, Vilhelm Dinesen, som jeg jo blev fascineret af, fordi jeg skrev om krigen 1864, og der var han med som ung løjtnant, og han skrev nogle erindringer, som hedder Fra 8. Brigade. Og jeg vidste faktisk, hvor ærlig, om jeg vidste ikke, at han blev Karen Blixens far. Så jeg kendte ikke den der forbindelse, men det jeg kunne læse af hans erindringer var, at de var fantastisk velskrevne. Jeg havde som om, jeg var med i slaget og blev fascineret af, hvem var den mand egentlig? Og så opdagede jeg jo, at det var Karen Blixens far. Og det fascinerede mig jo naturligvis, fordi der var den forbindelse til vores store litterære stjerne. Men det, der først og fremmest gjorde mig interesseret i projektet, eller i den her familie, jamen det var faren, som levede det her helt vildt eventyrlige liv, som stort set var ud af en roman på mange måder. Altså han endte jo med at tage sig af dage som 49-årig. Og inden da, kan man nærmest sige, at han levede 3-4 menneskers liv, så intenst var det. Han var med i 3-4 krige, altså hvis man fortæller Paris og Kommunen med, som han også var med i 1871. Han befandt sig på flere kontinenter. Han boede i USA som pelsjæger. Han var en rastløs person, men også en person, der slog rødder på ved Rungsted Lund, hvor han giftede sig ind i en af de store danske handelsfamilier, Vestenholz-familien, som også spiller en stor rolle i vores historie, samtidig med, at han gjorde sig kendt som forfatter i sin egen samtid. Han blev underkøbet og regnet som en af de moderne forfatter. Georg Brandes hyldede ham som en spændende forfatter, der skrev sådan impressionistisk. Han skrev blandt andet noget, der hedder Jagtbreve under pseudonymet Boganis. Nå, det var en lang introduktion til ham, men min pointe med det var, at det var egentlig den mand, jeg var fascineret af, det her restløse menneske, der var en eventyrsøgende person, og som endte tragisk med at tage sig af dage. Så jeg blev fascineret af, hvor kom han egentlig fra? Hvem var han? Hvad var hans historie? Og jeg fandt ud af, at han kom fra en af de her store godsejerfamilier i Danmark, Dinesen-familien, på det tidspunkt holdt til, hvor han var født på Katholm gods ved Grenaa. Og han havde selv en far, som var en eventyr, som havde været i krig i Algeriet med franskmændene, ligesom Dinesen havde kæmpet med franskmændene i krigen 1870-71 mod preusserne. Og jeg så pludselig, jamen vi har jo at gøre med en slægtskrønike her. Altså det Vilhelm Dinesen gjorde, var i høj grad præget af det, han følte, at hans far skulle gøre. Eller havde, altså at var præget af det, hans far havde gjort. Altså han fulgte sådan set i sin fars fodspor. Men for ham var det jo en ødelæggende ting, fordi det viste sig, at Vilhelm Dinesen ganske vist var med i de her krige og var fascineret af det, men også på mange måder blevet ødelagt af dem. Han var vokset op med, at krig var noget smukt, noget fantastisk, noget som var det, der skulle til for, at man blev en rigtig mand. Og sådan skrev Vilhelm Dinesen også i sine bøger. Altså han hyldede krigen, og han siger, at der er intet så smukt på en himmel som eksploderende granatskyer, er for eksempel noget, han kan finde på at skrive. Men i virkeligheden var der meget mørkere historie omkring alt det, han havde oplevet.
som var en prægning. Altså han gjorde det, han gjorde, selvom det ikke var godt for ham, fordi han var præget, som han var. Så jeg begyndte at se på det her som en historie om fædre og sønner, og måske deres sønner. Og så opdagede jeg, at William Dinesen havde jo også en søn, der gik i krig, som hed Thomas, som aldrig havde lært sin far at kende, fordi da William Dinesen begår selvmord i 1892, jamen der er sønnen kun 2 år gammel, så han kan jo ikke vide rigtigt, hvem faren var. Men han var dannet sig et indtryk af, hvem faren var, gennem de bøger, som faren havde efterladt sig, og gennem de historier, han havde hørt om faren, og havde også fået den her idé om, at livets egentlige kerne ligger derude, hvor krigens væsen er. Altså man skal ud, helt ud på kanten. Derfor melder Thomas Dinesen sig frivilligt til at deltage i 1. verdenskrig, og han er med på britisk side. Han melder sig til kanadierne og vil ligesom faren og hans bedstefar, altså hans farfar, kæmpe mod tyskerne. Altså farfaren, som også hed Wilhelm Dinesen, Adolf Wilhelm Dinesen, var med i 3-årskrigen og kæmpe mod tyskerne. Så derfor var det naturligt for Thomas også at melde sig i en kamp mod tyskerne. Og for ham blev det også en transformerende oplevelse at være med i krig, og han skrev også om det i en bog, som handler om hans Vestfronts oplevelser. Så på mange måder begyndte jeg at se det her som et stort projekt, der handler om den her slægt, der var i en brydningstid, fordi vi befinder os også ved modernismens fremkomst. Altså William Dinesen var en person, som både var meget romantisk og på mange måder en del af fortiden med sådan sin godsejer baggrund, meget traditionsbunden, og samtidig var han på mange måder moderne, restløs og en moderne skribent. Og 1. verdenskrig er jo også en varsler en epoke, der ændrer verden. Så midt i det var Thomas Dinesen. Nå, men der er jo den berømte datter, Karen Blixen. Og jo mere jeg sådan læste mig ind på det her stof og dykkede ned i det, jamen jo tydeligere blev det, at den, der egentlig så sig som den virkelige søn til kaptajn Dinesen, det var jo Karen Christense Dinesen, som hun hed dengang. Det var hans datter. Hun var 9 år, da han begik selvmord. Hun havde noget at lære ham at kende, og hun husker ham som et meget nærværende menneske, som sådan, er det i hvert fald i hendes egen genfortælling af det, var den eneste i familien, der rigtig forstod hendes komplicerede sind. Altså allerede dengang havde hun lidt af et kunstnerisk gemyt, og de to havde noget meget tæt sammen. Så hun følte jo et kæmpe tab, da han forsvandt ud af hendes liv, og samtidig identificerede hun sig mere og mere med hans værdier og den verden, han kom fra. Altså som sagt kom morens slægt jo fra en handelsfamilie, de var højborgerlige, og farens familie var godsejere, og tilhørte sådan den adelige sfære. De var ikke selv blot blod, men de befandt sig i den adelige sfære. Så Karen bliver mere og mere optaget af, hvem faren var, og læner sig mere og mere op af hans værdier, og det hun så som hans længsler. Det hun kaldte det store i livet, som hun havde, skal vi sige, læst om i det lidt, skal vi sige, en sidehistorie, som det bliver for langt kom ind på, men hun har læst en novelle, hvor der bliver talt om det store i livet, faderskud, hvor hun i den grad kan identificere den her hovedperson med sin egen far og sig selv. Og hun er simpelthen optaget af at udleve farens liv. Hun kan ikke gå i krig ligesom sin lillebror, men hun kan tage på jagt. Eller det gør hun jo senere. Det gør hun ikke som ung, men hun kan tage ud i verden og opleve noget og gå helt ud til kanten. Og det er det, der på mange måder forklarer, hvorfor hun gerne vil til Afrika. Det er i farens ånd, føler hun. Så mere og mere så jeg, at det her var jo også en historie, hvor hun simpelthen er et naturligt led. Det er rigtigt, hun er ikke en søn, men hun havde hun været en søn, så havde hun hørt til historien, men hun agerer som søn. Så derfor skulle hun med, og jeg tænkte også, at mere og mere af det her, det er en stor fortælling, der har en bue, der starter med farfaren Adolf Wilhelm Dinesen, der rider igennem Sahara i jagten på en arabisk frihedskæmper, der hedder Abdel Kader, fordi han følte, han skulle ud og opleve det vilde. Derfor meldte han sig frivilligt med franskmændene og kæmpede mod araberne. Og den historie, jamen det går over alle de krige, de andre har været med i, sønnen og barnebarnet, og slutter, som jeg ser det egentlig, først, altså historien om at skulle ud i verden, slutter i og for sig først med Karen Blixen i
31, da hun forlader farmen, og den er gået fallit. Så jeg kunne mere og mere se, at hun var simpelthen en del og en naturlig del af sådan en slægtskrønike. Det kan mening. Ja. Men jeg har ikke indtrykket af, at du elskede hende fra starten. Ja. Det er jo klart, at hun er en dybt spændende person, og det har jeg også synes helt fra starten. Jeg er jo dybt fascineret særligt af den afrikanske farm, altså hendes selvbiografi, eller hvad vi nu skal kalde den, selvbiografiske roman. Hun er jo en kompliceret personlighed. Altså, jeg hører ikke til den gruppe, der sådan putter hende op på en pedestal. Hun kunne være enormt strid, og hun kunne være... hun kunne være decideret urimelig, fandt jeg ud af efterhånden, som jeg læste mig ind på hende. Hun kunne være helt ekstremt snobbet, og kunne også behandle andre meget dårlige folk, hun ikke brød sig om. Da hun skriver, at der er afrikanske farm, giver hun aldrig. Altså, er det jo en form for, skal vi sige, idealiseret fortælling, en scenesættelse, hvor hun ikke... skal vi sige, der er rigtig mange, der har hjulpet hende på vej, som hun aldrig nogensinde nævner. Og med til den historie, som jeg i hvert fald synes er meget, meget vigtig, det er jo hendes onkel, Åge Westenholz, som er den her rigmand, som er kommet tilbage fra Asien med en stor formue, og som støtter hele det her projekt, og faktisk finansierer det her projekt, sammen med andre familiemedlemmer, men han er så den hovedaktionæren i det her foretagende, og ender rundt regner med at betale 100 millioner kroner i vores tidsmønt for det her projekt. Og han bliver ikke nævnt med et eneste ord i den afrikanske farm. Hun kalder det min afrikanske farm. Og når man læser de breve, hun skriver med familien og med onkel Åge, jamen der kan hun simpelthen være, synes jeg, decideret urimelig. Altså hun kræver flere og flere penge, hun føler sig dårligt behandlet, til trods for, at han jo faktisk virkelig sætter kolossale summer på spil. Og hun kan finde på at tage på shoppingtur i Paris på vej til Danmark eller tilbage til Kenya, britisk Østafrika, og kan finde på at bruge, hvad der vil svare til 200-300.000 kroner på at købe tøj, fordi man skal jo føre sig frem med stil, og når så onkel Åge siger, at man skal spare en lille smule, så bliver hun rasende og kan skælde ud på onkel Åge. Hun gør det tit igennem Thomas Dinesen, broren, som hun var meget tæt på, og siger, onkel Åge, han er sådan en knier, han forstår ikke, hvem jeg er, og hvordan kan han sige sådan nogle ting til mig, fordi jeg er jo ikke født til at være fattig, jeg kan ikke være fattig, som hun siger. Det er ikke fordi, at jeg har noget mod fattig som sådan, jeg kan bare ikke være det, fordi det er i min natur. Man kan skære næsen af mig, eller jeg kan miste en arm, det kan jeg leve med. Men for hende var det vigtigt altid at være selv, iscenesat som den her en form for dronning. Og det kan nogle gange godt være lidt trættende, når man sådan ser, hvor mange omkring hende virkelig kæmper en sag, som hun ikke værdsætter. Så der har været nogle gange, hvor jeg har været tæt på undervejs. Jeg sad faktisk i Kenya og skrev den her bog, og på et tidspunkt tænkte jeg, nu kan jeg simpelthen ikke holde ud og høre på det her mere, også fordi hun kan have sådan nogle fantastiske humørsvinge op og ned og op og ned. Men jeg vil sige, at jeg... jo har skrevet bogen, og det har jeg. Og det blev ikke en pixiebog, det blev en bog på over 700 sider. Og det afspejler, at hun vandt mig over. Hun er fascinerende, hun er stærk, hun har et fantastisk blik på afrikanerne og på mennesker i det hele taget. Og så er hun aldrig nogen sådan kedeligt selskab. Og til trods for mange sygdomme, op- og nedture og en vis skrøbelighed, har hun også en klar skrøbelighed. Så har hun også en enorm styrke, viser hun at have, og en fighterånd. Hun kæmper virkelig for den her farm. Ikke for sin egen vindings skyld, men for den verden, den farm er, som hun er en del af. Kæmper hun til det aller sidste. Så jeg har virkelig fået respekt. Jeg fik virkelig respekt for hendes styrke og hendes mod. Fantastisk. Har jeg ikke forstået ret i, at den der regning på tøj i Paris blev sendt hjem til Åge? Det var ham, der kom til at betale den. Mm-hmm. Det var ikke hende selv. Nej, det var ikke hende selv. Det var Åge, der betalte den. Og Åge, som altid gik i bræschen for hende, selvom han var rasende tit over for bestyrelsen, var han jo den, der gang på gang forsvarede hende. Så
altså hun er meget, meget selvcentreret på mange måder, på en del måder, og hun er jo også, skal vi sige, ser sig selv som en naturlig del af den der overklasse, der er i Kenya, som er britisk højadel til dels. Og hun er jo ikke adelig, det vil sige, det er hun jo blevet, fordi hun har giftet sig med bror Blixen, og i høj grad er der jo ingen tvivl om, at hun er tiltrukket af bror, fordi hun også ved, at hun kan få den her baronesse-titel. Så på den måde kan hun også virke sådan. I hvert fald, sådan, når man sådan er en almindelig, skal vi sige, kedelig dansker, så kan hun måske godt virke snoppet på en måde, som næsten er morsom, men som er så vigtig for hende, at hun vil sætte andres, skal vi sige, ved og vel på spil for selv at nå derhen. Og det er jo der, man nogle gange tænker, at der går hun for langt, men samtidig er hun så excentrisk, at man heller ikke kan lade være med at holde af hende, fordi hvad ville verden være, hvis ikke der var excentrikere, hvis ikke der var folk, der havde mod, eller der bare ikke kunne rubriceres, og det kan man ikke med Karen Blixen, og det er jo det, jeg oplevede. Vi har været lidt inde på det, de der skyggesider, og jeg har læst biografier, hvor man har været så forsigtig, at man ikke har turde fortælle, at hun havde syfilis, men omtalte det bare som en kønssygdom. Ude i køkkenet, der stod vi og talte om en anden dansk forfatter, som det lykkedes at fortælle om Dennis Finn Hansen, at han var i sådan en forholdsløs Peter Pan-type, som i natur ikke var en Don Juan, så derfor kunne han ikke have haft et forhold sammen med Beryl Markham. Men der går du i den modsatte grøft og fortæller, at andre biografister har fortalt, at de følte ind på hans toiletmaskine på Motaika Club, og ingen var i tvivl om, hvad der foregik. Ja. Og faktisk så skriver du også, at for det virkede som om, at for ham var skiftet mellem de to elskere, som om at skifte en skjorte. Ja. Og det er jo en forfatters ret til at fortolke en tekst, som man har lyst til. Jo, jo, og hvad angår Dennis Finshatten, altså det, der er jo overhovedet ikke tvivl om, at han havde et forhold til Barry Markham. Altså det er der så mange. Altså, nu kan man jo god grund ikke spørge Dennis Finshatten selv eller Barry Markham, men der er jo britiske biografister, der har været i det materiale og har fundet øjenvidner til den måde, de har været sammen på Motaika Club, og at de har boet sammen og så videre. Og det har hun jo også selv skrevet om. Så der er ikke i mit sind et græn af tvivl om, at det har fundet sted. Og han, Peter Pan, jo. På den anden side, så er Karen Blixen jo meget sikker på, at hun er gravid med ham, og det skriver hun jo, det telegraferer hun jo til ham, og han siger jo ikke, at nej, det kan du ikke være, fordi vi ikke har været seng sammen. Han skriver, nej, jeg vil ikke have barnet. Altså, ja. Så der har i hvert fald været, altså, han har været stand til at have et fysisk forhold til kvinder. Men det, jeg er lidt nysgerrig på, det er, hvor grænsen den går hen til at fortælle de der skyggesider. Ja. Fordi jeg kan fornemme, nu er jeg læser det jo inden, at du også har læst Julie Trumans roman, ja. Det biografi. Og her i, der beskrives Dennis Manhattan jo også som en hård forretningsmand, der tager overrenter, og han beskrives også, at han skulle have gjort en anden kvinde gravid i Europa og været ligeglad med. Og der er også en anden veninde, der vil påstå, at han også havde homoseksuelle forhold. Så, og det har du ikke med i din bog. Så hvor går grænsen til, hvor tæt man må gå, eller man går på at fortælle en historie? Fordi ja, altså det altså man kan sige nu er det lang tid, jeg har fingrene i stof, så jeg kan ikke sådan lige præcis sige den og den og den kilde, men jeg kan sige, min regel er jo, at jeg skal føle, at den kilde, det baserer sig på, er troværdig. Altså, og at det ikke bare er et rygte. Altså, og det, der har forfatter jo forskellige ting. Jeg kan huske på Judith Thurman, der var simpelthen en ting omkring den kilde, hun brugte, og du kan simpelthen ikke huske detaljer mere, for det er lige en del år siden, jeg skrev det, men der kan jeg bare huske dem. Jeg synes simpelthen, at den kilde havde set udtalt som andre ting, jeg har set, ikke var rigtige. Men jeg bare tænkte, hende stoler jeg faktisk ikke på, fordi hun har en agenda selv. Men det er jo simpelthen en afsøgning. Altså, der er jo steder, hvor jeg læner mig op af nogen, som jeg tænker, men dem her tror jeg på, at de ikke har en eller anden agenda, eller at det, de siger, er belagt med enten deres egne øjenvidneudsagn, eller at de ved, hvad de taler om. Så det er jo der, det er jo en vurderingssag, fordi det er jo også, i sagens egen natur kan man jo ikke gå tilbage, desværre, og være 100% sikker. Så det er jo hele tiden en afvejning af kildens troværdighed. Det giver ret god mening.
Og så synes jeg, føder også, det er en finurlig og fin måde, du får pillet lidt ved glansbilledet. Det er en spændende, altså han vil altid vise som den her smukke unge mand. Så kommer der lige på sit billede, hvor han har skæve tænder, og hvor han er skadet. Ja, og det er jo en del af min natur som dokumentarist at prøve, skal vi sige, at ikke vise noget glansbillede. Og det er jo det, man nok kan sige, har været en del fremme omkring Karen Blixen. Altså, du ser glansbilledet i den grad i den store Hollywood-film tilbage fra 1985, altså Out of Africa med Meryl Streep. Der har du glansbilledet, og så har du altså en litterær tradition og en del forskere, der sådan sætter Karen Blixen op på en piedestal, hvor man simpelthen ikke må kritisere hende, fordi hun næsten er blevet sådan en gudagtig figur. Og hvor man siger, at der er en større sandhed i den afrikanske farm, og det er derfor, at det er den, vi skal gå efter, selvom hun fortæller skrøne på skrøne, eller skal vi sige, digter historie. Men der er jo altså bare en anden tradition. Jeg er jo historiker, og jeg er journalist, og jeg er jo altid nysgerrig efter det, man kan. Hvad kan vi egentlig sige? Hvad kan vi kildebelægge? Og man må sige, der er en meget stor forskel på den verden, der vokser frem, når man beskriver den igennem samtidige kilder, sammenlignet med for eksempel Karen Blixens egne erindringer, der er jo skrevet både en del år efter og med en afstand, og skal vi sige også med en form for agenda. Nu har jeg brugt det ord mange gange, eller selv i scenen selv, som jeg også har brugt mange gange, men det var jo det, som Karen Blixen var verdensmester i. Så når man læser Den afrikanske farm, så får man en version sådan, som hun gerne vil have, at vi skulle se hendes liv i Afrika. Men der er jo et kæmpe kildemateriale, der bare viser et helt andet billede, og på ingen måde et billede, der gør hende mindre, synes jeg. Det er jo det, der er interessant. Jeg synes på mange måder, at de kilder også dem, der viser, skal vi sige, en kritisk side af hende på mange måder, alligevel gør hende meget både mere interessant, mere menneskelig og på mange måder meget større. Det er sjovt. Den diskussion har jeg haft med en anden dansk kampvæksende forfatter, og der er vi slet ikke enige. Altså det er ligesom, at de her skyggesider må man ikke pille ved glansbilledet af vores nationalhelt. Og det forstår jeg ikke, altså fordi hvorfor, altså, vi er jo alle kun mennesker, og det har Karen Blixen også været, og hun har været hun har været super hård også over for sit personale på Rungsted Lund, og hun har haft mange sider, hvor man har sagt, at det er der er langt fra, skal vi sige, den storyteller, der sidder og kommer med store, kloge, vise livsmotorer til det menneske, som agerer i en hverdag, og sådan er det jo, vil det jo være med enhver. Man kigger på. Jeg kan ikke forstå, jeg kan egentlig ikke rigtig se, hvad man kan bruge. Altså man kan jo bruge litteraturen i sig selv og sige, det er god litteratur, der kan inspirere mig. Det kan man jo sagtens. Og så sige, så er jeg egentlig ret ligeglad med, hvem personen var. Men hvis man vil se på personen, bliver man jo nødt til, synes jeg, at åbne op for hele registret. Jeg plejer at sige det der, at som står på hendes solur, ingen lys uden skygge, eller som hun også har refereret til, det er de hårde ting, der bliver klang. Jeg tror slet ikke, hun vil kunne bryde sig om at få et glansbillede, et portræt. Nej, det vil hun nok ikke, og alligevel er der jo noget interessant ved Karen Blixens selvbillede, fordi noget af det, der er spændende, synes jeg, ved Karen Blixen, når man også ser tv-optagelser af hende eller hører hende, det er, at hun har en fantastisk humor, men hun har ingen selvironi. Det kan hun også godt have i nogle af brevene, men ikke sådan, når man piller ved det her billede af baronessen eller den ophøjede forfatterinde. Der er jo en meget interessant historie, synes jeg, som er noget senere, men hvor der udkommer en bog, jeg tror nok, den hedder En nat i kolera over. Det kan være, jeg husker forkert, men det var en dansk forfatter, som i dag næsten glemte, der hed Kelvin Linnemann. Han udgav den her bog, som under pseudonym, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det pseudonym var, men så man anede ikke, hvem forfatteren var, men der var flere, der gættede på, at det var Karen Blixen. Og der var ovenkøbet en af anmelderne, der skrev, at Karen Blixen har aldrig skrevet bedre. Og da det så kom frem, at det var Kelvin Linnemann, så var Karen Blixen så rasende på ham. Hun var det ikke så rasende, men så, da hun så fandt ud af, hvem det var, var hun så rasende på ham, at hun slog hånden af ham. De var ellers nære venner. Han kom på Rosa Lund. Ja, og han gik ned på det der. Han fik aldrig skrevet en ordentlig bog bagefter. Han var så nedtrykt over, at han var kommet ud af det gode selskab. Og der må man sige, der synes jeg, at vi ser et menneske med meget lidt selvironi, som måske i virkeligheden godt
Altså den Karen Blixen, jeg egentlig godt kan lide i hendes motto og den her lidt overbærende måde, hun ser verden på nogle gange, der undrer det mig, at hun agerer på den måde og ikke kan grine en lille smule af det og sige, okay, det var ikke så sjovt lige, da jeg så, men det er jo egentlig meget sjovt, du kunne gøre det der, ikke? Kado til dig. Så der er jo nogle steder, hvor hun kan være meget smålig. Og det er også en del af, og det kan vi, de fleste af os sikkert i alle mulige situationer, men det gør altså ikke hverken mere eller mindre menneskelig eller mere eller mindre interessant. Og det, jeg forstår ikke, hvorfor man skulle være uinteresseret i skyggesiderne. Tom, jeg ved, at du på din rejse til Kenya har opsøgt mange af de steder, som Karen Blixen har skrevet om. Blandt andet nattoget fra Mombasa til Nairobi. Nu er jeg jo faktisk ret spændt på, at jeg har sat den der kaffekande på bordet, om du kunne genkende den. Fordi du har helt sikkert fået kaffe af den før. Og jeg rejste ret meget med din nattog, der kørte fra Mombasa til Nairobi. Ej, det var så godt, at jeg tænkte, den er virkelig flot. Er det flot? Det er sådan en flot buede håndtag der. Hvad er den lavet af? Jamen altså, det er sølv, men den er jo pudset til ukendelighed, og jeg synes bare, den skulle reddes i stedet, hvor vi kan sidde. Ja, hvor det er vildt. Ja. Der er jo mange måder, man kan... Altså, jeg rekonstruerer en verden, når jeg skriver. Altså, jeg vil jo gerne lave en fortælling. Jeg vil gerne give folk en oplevelse af at være med på den, for at bruge en metafor, den rejse. Mine personer er meget tit af de personer, jeg beskriver jo på en livsrejse, eller et afsnit af en livsrejse. Og der vil jeg gerne invitere læseren med ind i den verden. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er meget tiltrukket af de lidt mere episke historier. Altså på den måde skal man sige, at jeg er måske også lidt gammeldags. Jeg kan godt lide en god, stor historie med eksotiske omgivelser og store armbevægelser og meget på spil. Så for mig, for at rekonstruere de verdener, så skal jeg også have været inde i dem på en eller anden måde. Det kan man jo være mentalt ved at læse en masse breve og kilder fra den gang. Og det er jo også absolut vigtigt. Men for mig selv, det at være i det rum, selvom der er sket så meget, selvom det er flere over 100 år siden, det her skete, så er himmelrummet jo stadigvæk det samme. Og det samme gælder landskabet, og der er også masser af glimt af mennesker, som er på en måde, som Karen Blixen også har oplevet dem. Så derfor tog jeg på den der tur. Det var den første rejse, Karen Blixen var på i Afrika. Den var fra Mombasa, da hun ankom med dampskib til Mombasa og blev gift med bror. Og så står det her, den her lidt forvirrede unge kvinde pludselig på den her helt vildt, fremmede verden, som hun jo ikke kunne have forberedt sig på, hvad var. Så hvordan har hun oplevet at være Mombasa? Der er jo enormt fugtigt varmt dernede. Så der kommer hun fra Norden, hun er ganske vist, blevet afklimatiseret på rejsen dernede, men lige pludselig står hun i den her myldrende verden og kommer op i højlandet med toget, som jo, hvor man kan sige, at det er som om, at der bliver verden affugtet, fordi det er jo tørt klima. Man kommer op igennem Great Rift Valley, og man ser en fantastisk solnedgang, og man om morgenen ser nogle helt utrolige landskaber og dyrerigdom. Det har hun jo gjort. Og det, så jeg forsøger jo ligesom at komme så tæt på, glemt i hvert fald, at de oplevelser, der har været centrale og har været formative for mine personer. Så derfor gør jeg meget ud af at rejse steder hen, der kan give mig den fornemmelse. Jeg boede også tæt på en by, der hedder Enduro i det centrale Kenya. Der er en tidligere farm, som tidligere sådan har været kvægfarm, som nu er mest et gæstgiveri og der hesteopdræt af britiske bosættere, altså nogle af de første britiske bosætteres efterkommere. Nightingales hedder de, meget romantisk navn. Og de bor på en farm, som giver mindelser om Karen Blixen. Det var ikke en kaffefarm, men det er leben, der er på sådan en farm. Og det er jo det, der fascinerede Karen Blixen, det der lydende, syngende kvinder, der vasker tøj i baggrunden, for nu at tage en ting. Altså når man har det lydbillede med, inden mens man sidder og skriver, så får man også en fli af noget, som var Karen Blixens. Og man kan se det nødvendigvis på siderne, det skal jeg ikke kunne sige, men det giver mig selv en følelse af at forstå, eller bedre forstå, det jeg beskæftiger mig med. Så indlevelse er for mig, skal vi sige, en vigtig del af min proces. Og det er jo ikke noget, man underviser nogen i på universiteterne. Jeg er uddannet historiker, der har man lært kildekritik. Og man kan også blive meget panettengrynet med sin kildekritik. Man kan også få sådan nogle historikere efter sig,
som har læst nogle kilder og siger, sådan var det ikke, og i virkeligheden, og så videre, eller vi var før dig, og alt det der. Hvad de ikke gør, de fleste historikere, hvad jeg egentlig synes, man mangler, det er indlevelsen, som er en del af det at forstå en fortid. Så var du lige inde på det der med, at man kan få for hug af forskere, og det udkommet jo inde i 2019, der fik du jo hug for at have gengivet noget fra nogle andre danskere, der jo lige har udgivet en bog her. Det behøver vi ikke tale så meget om, men jeg tænker sådan lidt med en historie som Karen Blixen, hvor der er skrevet så meget om, altså er der noget overhovedet i dag, man kan tage patent på? Hun er jo beskrevet til døde. Ja, hun er beskrevet til døde. Derfor er der selvfølgelig stadigvæk en ny måde at se tingene på, og man kan lægge betoner andre kilder. Altså, jeg vil meget gerne tale om det. Der var to forskere, jeg har stor respekt for, som kom med en brevsamling, som var den i breve, Karen Blixen og hendes onkel Åge havde skrevet til hinanden, som er, skal vi sige, en meget spændende korrespondance, fordi den handler egentlig sådan meget konkret om forretningsdelen, altså som jo Karen Blixen selv totalt underbelyser i sin Den Afrikanske Farm. Der får man jo ikke engang rigtig indtryk af den forretning, hun driver. Her får man historien om, at hun jo også blev en direktør i den her virksomhed, og var en virksomhedsleder. Og det er noget, som ikke er nogen nyhed, fordi det er der allerede en historiker, der hedder Erik Helmer Pedersen, der skrev i en bog, der hedder Pionerne, og jeg tror, den udkom. Det kan faktisk huske, udkom i midten af 80'erne, men det er noget i den stil, og han fik rent faktisk af familien adgang til de her breve, som de to forskere sagde, at de var de første, der havde fået adgang til. Så det passer ikke. Der har været andre forskere inden, og han skriver faktisk blændende godt og siger mange af de ting, som de to forskere gik ud og sagde, det er det første gang, det har hørt. Samtidig er der en biografist, der hedder Tony Arnoldi, som skrev om Rorbliksen, som også havde fået adgang til de her breve med Åge Westenholz. Og jeg fik også adgang til de breve, endda samtidig med de to forskere, sad og læste med Åge Westenholzes barnebarn inde på Rigsarkivet. Så jeg kendte udmærket til den historie. Min bog udkommer, går jeg ud og siger, at det er første gang, at man kan bruge det her materiale sådan i en stor biografi om Karen Blixen. Fordi det der tidligere var, det var jo altså om enten Bror Blixen eller om Åge Westenholz. Men det er første gang, vi ligesom kan integrere det her materiale i en stor biografi. Og det fik jeg stor hug for, at de to forskere, der var udkommet lidt tidligere end mig med de her breve, men altså, og jeg har også læst deres breve og brugt deres version af det, fordi det var let at læse, men jeg havde været i de her arkiver før, så på den måde kan man sige, det var sådan et bagholdsangreb, som var sådan lidt underligt, og var simpelthen ganske ikke rigtigt. Men det rører ved det, du stiller som dit spørgsmål. Men altså, der har været folk i det her materiale tidligere, og det, der har ændret sig, det er jo egentlig måden, man bruger det på. Altså, hvad bruger vi det til? Og de to forskere, som udgiver, Westenholz-brevene, gør et virkelig flot stykke arbejde, ikke mindst der er en stor artikel, der for første gang, vil jeg sige, meget, meget grundigt ser på Karen Blixen som direktør og går igennem alle regnskaberne. Og det er vigtig viden, vi har fået på noget kildemateriale, der har været tilgængeligt før, men måske ikke er blevet brugt på den måde, de har gjort. Og det har jeg også benyttet mig af, hvad jeg har, skal vi sige, masser af fodnoter, der viser, men sådan kan der være en nidkærhed, som jeg synes er lidt kedelig indimellem i historikermiljøet, fordi der lever man under for, man kan sige, det var mig, der gjorde det her først, eller jeg så det her først, og det er smålighed. Findes der nogle arkiver nu om Karen Blixen, som ikke er offentliggjort? Ikke meget bekendt, men det kan da godt være, at der kommer nogen om nogle år. Altså for eksempel fik jeg jo sådan set fat i noget korrespondance, som var fuldstændig nyt, fordi jeg var gode venner med Karen Blixens nevø, der hedder Thor Dinesen, hvis far var Thomas Dinesen, altså Karen Blixens lillebror. Og han havde en kuffert fuld af dagbøger, som Thomas Dinesen havde skrevet, og breve, som han havde skrevet til sin søster Karen Blixen. Og der var, skal vi sige, en del af en korrespondance, som aldrig havde været ude før. Og det var et skub. Det faktisk gjorde, og noget, jeg vil sige, er helt nyt. Det kom også frem i Løvinden, men faktisk i den bog, jeg skrev før, som handler om Thomas Dinesen, det store i livet. Jamen det er den pagt, Karen Blixen var med til at indgå med sin bror,
ude i Folahave Skov i 1906, som Thomas Dinesen skriver om de her breve, som aldrig har været offentliggjort før. Han har selv skrevet om, at der var en pagt i sine egne erindringer om Karen Blixen, men her kan man faktisk udfolde hele historien og se, hvordan vi får etableret den her begivenhed, og også se, hvor vigtig den har været for hende og for Thomas Dinesen, altså den her pagt, de to indgik op på den her granitsten. Vi skal ud og finde faderskud i det store liv. Det blev sådan set en drivkraft, som jeg synes er... Altså, det er jo der, man sådan nogle gange kan finde nogle små elementer, som alligevel er afgørende for en historie. Så altid kan man rent faktisk godt finde noget helt nyt. Der er en del billeder i Løvinden, som aldrig er blevet anvendt før. En del fotografier, som simpelthen er dels er fundet hos private i Kenya, og også der er kommet sådan en mystisk kuffert til på det kongelige bibliotek. Der var en dansk forsker, der skulle have skrevet en biografi om Karen Blixen. Det fik han aldrig gjort. Han fik samlet en masse materiale sammen, han også fik af hende. Og det er så kommet til Rigsarkivet nu, men der er mange billeder, der aldrig er blevet brugt tidligere. Så blandt andet er Karen Blixen med stort udslået hår. Og det, altså som ung, og det er jo ikke noget, man ellers ser, fordi hun altid næsten dækker håret til. Så på den måde er der altså bitte små fragmenter, som jo alle sammen, hvis man lægger det sammen, er med til det, og så at man bruger de her breve med Vestenhøjs aktivt. Det er jo alt sammen med til alligevel at give en anden betoning, og et andet billede måske. Noget, som jeg har undret mig over, hvor du har fået informationen fra, det er flyveturene med Dennis von Hassing. Ja. Der er det, du skriver et eller andet sted. Du kan ikke huske nøjagtigt, hvor det er henne, men at nogle af flyveturene er foregået i fantasien. Ja. Altså, hvordan får man det verificeret? Ja, det er rigtigt. Altså, hun har aldrig, men fordi du har de samtidige breve, altså en kilde, som jo heller ikke er ny, det er jo hendes egne breve, som er et fantastisk dokument til hendes liv og hendes tanker, fordi mange af dem til hendes mor, og overfor moren er hun meget, meget ærlig. Der er nogle gange, hun undlader at sige nogle ting, som kan være sådan lidt støde det viktorianske sind, som man havde i familien, men ellers er hun i og for sig helt tydeligvis fuldstændig åben. Og hun skriver i de her breve om flyveture. Og de flyveture, hun beskriver med den synshatten, det er de her relativt korte ture op til Ngong Hills og tilbage igen. Og hun beskriver også som både magisk og fantastisk. Men når man læser Den afrikanske farm, får man sådan indtryk af, at de både flyver meget længere og flyver helt til Lake Naivasha, og de flyver ned til kysten, får man næsten indtryk af til Takaungu, hvor Dennis von Hassing havde sit hjem. Men når man ser i de samtidige breve, og de er altså meget kronologiske, og der mangler ikke nogen, er der ingen beskrivelse af de her lange flyveture. De har ikke fundet sted. Men det, jeg fandt ud af, og det er noget af det nye, som jo ligger i den her Vestenholds korrespondance, det er, at hun tager til Takaungu, lige inden hun tager på skibet og forlader Afrika. Der besøger hun stedet som sådan en memorial, som sådan et sidste stor afsked. Og det ved vi, hun gør. Hun bor der. Ja, hun bor der simpelthen. Men hun har ikke boet der sammen med Dennis von Hassing. Det ville du have set i hendes korrespondance, at hun ville 100% sikkert have beskrevet, at hun var dernede med Dennis von Hassing. Det var sådan en stor drøm for hende, at han ville tage hende hele vejen med dernede. Nej, hun er ikke dernede med ham. Hun er dernede med ham i fantasien. Der kan du gå ned og sige, vi har de faktiske kilder, så har vi det, hun skriver i Den afrikanske farm, som er den romantiserede fremstilling. Og du kan sige, der er ikke noget spor af det, men du kan faktisk på den anden side med de faktiske kilder se, at hun har jo været der, så derfor kan hun skrive sig indledet om stedet. Hun har bare ikke været der med et fly, og hun har ikke været der med Dennis von Hassing. Og det er jo det der detektivarbejde, man så går ind i. Så kan vi også godt skyde en hvid pil efter historien om, at Dennis von Hassing skulle flyve til London for at høre en opera og flyve hjem dagen efter igen. Ja, det er fuldstændig umuligt. til sidst her, så vil jeg egentlig bare spørge dig, kommer der mere af Blixen fra din hånd? Jeg vil aldrig sige aldrig, men lige nu er jeg andre steder hen. Jeg gik fra Løvinden til Dronningen. Nej, altså jeg har ikke umiddelbare planer om noget. Altså fordi for mig er Karen Blixen det led, som vi startede med at tale om i den her store familiesaga. Jeg synes bestemt, det er spændende, det der sker, da hun bliver forfatter, og jeg synes, der er mange fascinerende elementer i det, men jeg er ikke litteraturkritiker eller historiker eller videnskabsmand, så de der vil jeg mere skulle ind i hendes forfatterskab, og det er ikke umiddelbart min métier.
Men jeg kan sagtens se et drama af det. Jeg vil ikke sige aldrig, men der er ikke planer om det forløbet. Jeg har faktisk ikke flere spørgsmål, men det har været helt vildt spændende at dykke ned i dit univers. Jeg kan kun tilslutte mig. Det har været en kæmpe, kæmpe fornøjelse. Vi siger tak for i dag. Vi skal ud og tage opvasken, som jeg altid afslutter vores program med. Ja, skynd mig her og hælde lidt op til jer her. Så skål. Og skål. Tak for i dag. Tom, tak fordi du kom. Jamen selv tak. Tak fordi jeg måtte komme. Skål. Yes. Sikke en fornøjelse. Ja. Hold op. Sikke en gylden fortællerstemme. Ja. Ham kan man tale med i... Ham kan man lytte til i timevis. Ja, lytte til og tale med i timevis. Ja. Vil du styr på det med Peter Bang? Ja, det gjorde jeg. Og nu skulle man måske sige, at det er ikke Jørgen Stomgaard, der har fundet på, at det skulle være Peter Pan. Det er hans, Dennis Finn Hansens studiekammerater, der døbte ham Peter Pan, da han var ung. Men jeg tror sådan lidt, at... Jeg går bare lige i gang med at tage det værste. Ja. Jeg tror sådan lidt, at man kan sige... Altså, jeg er jo ret sikker på, at der har været det her forhold mellem Dennis Finn Hansen og Mærkdom. Men... Det minder mig sådan lidt om, at jeg hørte den podcast, der hedder Menneskeforsøg, hvor man taler om store psykologiske emner. Og der talte de om loyalitets- og forholdsindtagethed. Mm. Og om, at man som modtager og aftager signaler baseret på ens ståsted. Ja. Altså, at man misinformerer og misopfatter efter, hvilken holdning man har. Og jeg faktisk skriver det selv i min bog, at to mennesker kan læse den samme tekst og få to forskellige opfattelser af den. Ja. Og det tror jeg bare, det er der, vi er. Ligesom med alle de forfattere, vi talte om tidligere. Ja, præcis. Altså, og man på en eller anden måde bare skal læse det, og så få en danne din egen opfattelse. Altså, men ændrer man så nogensinde opfattelse? Ja, det har jeg jo gjort igennem tiderne. Altså, ja. Jeg startede jo også ud med at synes, at man skulle læse og høre om violinerne, og jeg er jo blevet ret glad for at læse om skyggesiderne også. Ja. Og man kan sige, Tom er jo historiker, og er jo ikke kommet ind, som vi talte med ham om, det der med, at man i forhånd har haft et forhold til Karen Blixen. Altså han har jo som professionel gået ind i det, og derfor er der jo kommet flere skyggesider med. Mm-hmm. Så altså, hans bog kan man jo anbefale, fordi at man, så kan man jo selv sortere. Er det det? Så skal man måske bare tænke ligegyldigt, hvilken bog man læser, så får man ikke den ultimative sandhed. Den ligger godt begravet op under et bøgetræ i Hosterlund. Mm. Vil du tørre i dag? Skal jeg? Ja. Men skål, og tak skål. For i dag. Tak for i dag. Og vi skal selvfølgelig sige tak til Tom. Ja. Yeah. Og vi skal sige tak til Signe Wulf for yeah. dagens opskrift. Og så skal vi også sige tak for DR Arkiv for at låne kampvækstforskning. Ja. Mange tak. Vi ses om en uge. Det gør vi. Tak for i dag. Det har været fun. Til næste gang må de passe godt på dem selv og finde det store i livet. På baronessenskogekoner.dk kan de skrive dem op, så de ved, hvornår fløjdørene slås op på ny.